Og jeg vil lige, hvordan man integrerer den her funktion, x gange ex. Og umiddelbart, når vi kigger på den, så skal vi lægge mærke til, at det er et produkt. Det vil sige, at vi ikke sådan bare lige kan integrere. Vi kan ikke bare integrere den, og så integrere den bagefter. Sådan en regneregel har vi ikke. Og vi kan heller ikke bruge substitution, fordi at vi kan ikke lave en substitution sådan, at vi får et fuldstændigt variabelskift. Og det vi så kan gøre, det er at bruge delvis integration eller partiintegration. Og jeg opskriver lige sætningen, som vi har om partiel integration. At hvis vi har to funktioner gange med hinanden, så kan vi finde stamfunktionen til den ene gange den anden udifferentieret på, og så kan vi lave et nyt integral, hvor vi differentierer den ene og ganger stamfunktionen til den anden på. Og nu skal vi så finde ud af, hvad for en der skal være g, og hvad for en der skal være f. Og det, der er smart, det er at vælge f, sådan at når den differentierede bliver mere simpel. Og hvis vi vælger f til at være x, så kan vi se, at f mærke af x, den bliver så bare 1. Og hvis vi vælger g af x til at være den anden e i x, så ved vi, at en stamfunktion til e i x, det er bare e i x. Så nu har vi ligesom valgt vores g og vores x, f. Og så skal vi have integreret den der integrale af x e i x til dx. Og så sætter vi ind herop, så vi skal have f af x dx gange store g, som er e i x det, minus, så skal vi have integralet af f af f mærke af x, som var 1 gange store g e i x det, dx. Og så her står jo bare integralet af e i x det. Den kan vi godt finde ud af at integrere. Så nu integrerer vi den der, den skal jo blive stående, e gange e i x det, minus e i x det, og så skal vi lige huske på k. Det vil sige, at integralet af x e i x er x gange e i x minus e i x plus konstant. Det var det. Ses.